Der er et eller andet ved mørke, der gør os bange. Jeg tror, det er det der med, at vi kan ikke se, om der er noget farligt derude. Måske er det min lidt uhyggelige speakerstemme. Det kan også bare være en lyd. Det er min parodi på en dør, der knirker. Det kan også bare være lyset, der falder uheldigt på en gæst. Så finder man ud af, at der var slet ikke noget at være bange for. Det var bare en plastikedderkop. Tak skal I have. Og velkommen til Bange for Sjov. Som shows titel indikerer, så handler det om frygt. Det er fordi, jeg synes, frygt er blevet et kæmpe problem i vores samfund i dag. Frygt styrer virkelig mange ting. Det styrer vores tanker og vores handlinger og vores valg. Og det er et problem. Fordi vi mennesker kan kun handle ud fra to basale følelser. Enten kærlighed eller frygt. Og jeg synes, god aften, kærlighed er klar. Og velkommen til det muslimske stand-up show. Tak. Og der er ikke der set, der er kommet så mange. Det er jo selvfølgelig, fordi det er gratis. Og det er det, vi har til fælles med jøderne. Er det gratis, så møder vi op. Det er ikke, fordi vi er nære. Vi er bare vant til ikke at have særlig mange penge. Altså, er det ikke også rigtigt? Jeg kender drenge, som ikke engang ved, vi har finanskrise. De siger, vi har finanskrise. Jeg har finanskrise. Jeg har finanskrise hele livet, altså. Hvad snakker du om finanskrise? Jeg kan huske, Da jeg var lille, der troede jeg kun, der fandtes en butik i Danmark, det var Bilka. Fordi det er lige meget, hvad vi skulle have derhjemme, så var, vi går i Bilka. Så Bobba, jeg skal have nogle nye sko. Bilka. Bobba, jeg har hul i tanden. Vi går i Bilka, vi finder... Jeg turde ikke at sige til min forældre, jeg vil gifte. Vi finder en, der er billig i Bilka. Men imponerende, der er kommet så mange, søstre. Hvad har I gjort der med dem? Er de... Det er jo egentlig søstrene, jeg har mest ondt af, fordi at I er jo kraftigt så veluddannet nu, at I kunne ikke blive gift med nogen af os. Jeg snakkede med min søster, hun sagde, hun havde kun ét krav til en fyr. Det var, at han skulle have en ren straffetest. Jeg sagde til hende, du kommer til at være single resten af dit liv. Ja. Og, men jeg vil gerne snakke lidt om jer, og så lad os snakke lidt om søster. Jeg synes jo, moden inden for slør har jo udviklet sig virkelig meget. Nu kan I se, der er ikke nogen af jer, der har den der China-box på hovedet. Hvor... Undskyld, hvad? Kan kamelryg? I skal ikke fake mere hår under sløret. Det er virkelig unfair for de ugifte drenge, fordi de bliver virkelig snydt, så når de... Altså, og så... Og der er også, den starter jo her, og så bevæger den sig stille og roligt. Jeg har jo set nogle søstre, der har en antenne på hovedet. Altså, man tænker, har du slør på, eller er du en teletoppis? Hvad sker der for dig? Det var faktisk søster Marie, der forklarede mig, hvorfor laver du ikke grin med sløren? Kan ikke kigge på mig? Jeg ligner et telt! Altså, jeg kan ikke se dig. Hvem snakker? Og det er derfor, man aldrig ser muslimske kvinder på Roskilde Fællesstvalg. Fordi man aldrig kunne finde jer igen på teltpladsen. Det vil jeg... Det her åbner sig. Skrid med dig, de pikker. Nå, jeg har problemer med at skrive show. Det er også fordi... At folk tror, at muslimer er en stor gruppe, men det er vi jo ikke. Vi har kurder, vi har marokkanere, andre nationale. Palæstinenser, som ikke rigtig er nogen rigtig... Selvfølgelig, I sidder sammen med kurderne. Det statsløse række heroppe. Jeg synes, men palæstinenserne er ikke de sjove, fordi man kan aldrig finde ud af, hvor palæstinenser kommer fra. Hvis I er blandt araber, så er I libaneser. Hvis I er blandt libaneser, så er I palæstinenser. Hvis I er blandt fem blondiner, så er italiener. Det er meget forvirrende. Det er meget... Ja, de allersjoveste, det er de... Hvad er det? Somaliske drenge. Hvor er der nogen somalere? Ingen somalere? Ej... Og alle araberne er sådan lidt racistiske over for somalierne. Hvad fanden er det for noget pis? Hvad? Hvad fanden er det for noget pis, drenge? Det er sådan... vi var de første perker. I var... I er anden generations perker. Ikke ligesom os. Vi kommer først. Jeg elsker de somaliske drenge, fordi de er ligesom en blanding af at være muslimer og at være P. Diddy. På en eller anden måde, ikke? Det er også derfor, at Pia Kærsgaard ikke skal frygte, at vi vil overtage Danmark, fordi vi ville slå hinanden ihjel, før at vi blev enige om, hvem der skulle overtage lortet. Men jeg savner faktisk Pia Kærsgaard. Det er som om, man ikke rigtig... Det er som om, man ikke rigtig hører noget til hende mere. Det er som om, vi får ikke den samme opmærksomhed mere. Det er sådan...
du ser, i gamle dage, der var der altid en eller anden, der sagde, ja, muslimer spiser deres børn. Og sådan, nej, vi... I dag, der er bare helt stille. Ringe til piger, kan du ikke bare sige et eller andet, der er lidt dumt, så vi kan få noget opmærksomhed, ikke? Det mest mærkelige ved at være muslim i dag, det er, at vi tit får skylden for ting, vi ikke har noget med at gøre. For eksempel, der har lige været et forslag op om, at man vil omdøbe kirkeministeriet til livsanskuelsesministeriet. Og det var Manu Sareen, som jeg kalder ham, som ville lave en navneforandring på kirkeministeriet. Og så gik jeg ind og læste på nogle blogs, og så var folk vildt sure på, det er også muslimernes skyld, og så bliver det sharia. Og men det er, fordi folk tror, at Manu er muslim, hvilket er egentlig er mest synd for ham, fordi han får alt balladen. Han er inder, og dem skal man ikke fucke med, fordi de har atomvåben. Men dem og Iran, hvor er iranerne hen? En iraner. Det er også synd for iranerne, fordi araberne synes, at iranerne er dem, der er mest integreret. Altså, der er nogle iranere, der er så integreret, at selv Dansk Folkeparti synes, det er for meget. Det er rigtigt. Kigger på mig og siger, prøv, du skider frikadeller nu. Nu stopper du. Fashot eller fashot, eller hvad fanden du hedder. Her er nogen, jeg synes, der er virkelig sjov. Det er... Har I nogle venner, som er i hasp? Nej, har I nogen, som virkelig hasp? Nej? Hvor de er blevet så religiøse, at de ikke engang kan kigge ud af øjnene mere. I forstår, hvad jeg mener? Så kommer en kvinde forbi, og de er... Astaghfirullah. Og så kigger på mig og siger, hvorfor siger du ikke straffer dig? Jeg tænker ikke de tanker, du tænker. Jeg har en ven, som er. Han skal altid ret på mig. Så jeg siger, hvorfor ryger du? Du ved godt, der er svinekød i smøger. Så jeg siger, baby, hvor har du det fra? Det er rigtigt, det der papir, det er lavet af svinekød. Jeg siger, det er fint nok, du gerne vil have mig til at stoppe med at ryge. Så sig, det er dårligt for dig. Lad være med at sige, at der er svinekød i. Men har I nogensinde tænkt på, hvad vores forældre egentlig tænkte på, da de flyttede til Danmark? Hvad? Gratis bistand? Nej, fordi det var der nemlig ikke i 70'erne. Vores forældre, de kom, de knoklede røven ud af bukserne. Det er en myte, det der med, at de bare kom op og... hvad fanden var det, man fik? De første indvandrere, det var til i 80'erne, de fik en cykel. Og hvis der er noget, vi ikke kan finde ud af, så er det fucking cykel. Altså, hvad fanden skal vi med en cykel? Prøv at slå os ihjel, eller hvad ved I? Vi har aldrig fundet ud af at cykle. Hvis det ikke har fire hjul, så kan vi ikke finde ud af det. Sådan er det. Men jeg har tit tænkt på, hvad fanden tænkte vores forældre på? Jeg tænkte, muslimer, vi må ikke dyrke sex før ægteskabet. Så var vores forældre tænkt, fint, så tager vi til det land i verden, som frigør pornografien. Bare for at se, hvor liderlige vi kan gøre vores drengebørn, ikke? Nå, men altså, de kunne godt have tænkt over det. Hvad har de tænkt på? Okay, muslimer, vi må ikke spise svinekød. Fint, så tager vi det til et land i verden, hvor der bor 23 millioner svin. Muslimer må ikke drikke alkohol. Fint, så tager vi til det land i verden, hvor alkohol indgår i alle sociale sammenhænge. Og det omgår vi muslimer selvfølgelig med. Bare giv mig jointen, det er okay. Det er ikke haram, der står ingen steder, det er haram. Jeg er ret sikker på, det er haram. Nej. Det står der ikke noget med det. Haram. Du skal faste ramadanen. Fint, så tager vi til det land, hvor solen går ned klokken 11 om natten. Jeg synes også, at der er mange af os muslimer, der også efterhånden har det med ramadanen, som de fleste danskere har det med julen. Vi har ikke helt forstået ideen med det. Det er meningen, at vi skal tænke på de mennesker, der ikke har så meget, og være mindre materielle og hellige os Gud. Og det er mange muslimer gør, når de skal bryde fasten, det er, at de æder, indtil de besvimer. Og jeg tænker, det er... Det har aldrig været meningen. Og det er vores mødres skyld, fordi vores mødre kan ikke finde ud af at lave mad i én portion. Vores mødre har lært, alle deres opskrifter er baseret på, at man har 12 børn. Og min mor er skeptisk over for alt. Hun regner med, at alle enten slår mig ihjel eller tørrer røven på mig. Det er lige meget, hvad det er. Så jeg siger, pas på. Jeg skulle optræde for jøderne, så jeg skulle lave et show ligesom det her, bare for jøder. Og så siger min mor, før jeg går ud af døren, lad være med at fortælle dem, du er muslim. Grunden til, at vi lagt showet for muslimer til her til sidst, det var jo fordi, at tv-stationen tænkte, vi må hellere lægge det til sidst, så vi er sikre på, at Omar overlever.
Og fordi jeg var ude og optræde for 7 forskellige religioner. Det eneste sted, hvor jeg har fået en dødstrussel, det var for muslimerne. Det var for nogle brødre ude i Brøndshøj, der siger, den, der laver grin med Allah eller profeten, skal dø. Så hvis jeg dør nu, så ses vi måske om 50-80 år. For jer, der ender i helvede. Men det gør mig lidt ondt, fordi vi har jo vildt meget humor. Vi skal bare passe på, at vi ikke ender som en kliché på ham der. Ham der, I kill you! Har I set ham? Det er jo kliché. Tusind tak, fordi I gad at høre på mig. Og jeg synes, kærlighed er klart bagud på point. Og normalt, når man skriver sådan et stand-up show som det her, så handler det om at komme godt fra start. Jeg skal have jer til at grine så hurtigt som muligt, fordi så slapper I af. Går der for lang tid, før I begynder at grine, så begynder der at sprede sig en ubehagelig frygt i lokalet. Frygten for, at jeg ikke er sjov. Og I lige har spildt 200 kroner 3 timer i jeres liv. Skal vi se, hvor lang tid der går, før den frygt begynder at fylde det her lokale. Se, folk begynder allerede at grine. Skrækslagene. Det er frygten for, at jeg ikke er sjov. Det er stand-up-komikers største frygt. Det er, at I ikke griner. Fordi så skal vi jo sige noget. Og det er noget lort, hvis man ikke har noget at sige. Er du ikke bange for, at du ikke er sjov, hva'? Er du ikke bange for, at du bare en dag stiller dig op på scenen, og så er du ikke sjov? Har du ikke tænkt over det, hva'? Se, det er sådan et spørgsmål, jeg får ret tit. Som regel, når jeg er ude for at slappe af og komme væk fra mit arbejde. Og det er der konstante krav til at være morsom. Og der er jo altid taknemmelig for, når folk lige skal påminde mig om, hvor skrøbeligt fundament, jeg har valgt at bygge min tilværelse på. Jo, jeg er da bange for den dag, jeg ikke længere er sjov. Og den offentlige ydmygelse bliver total. Når jeg ender på forsiden af en eller anden avis, hvor der står, indvandrerkomiker var tvangsagt sjov. Tanken har da strejfet mig. At hvis jeg ikke er sjov, så ender jeg fattig og ussel på gaden. Mine børn bliver tvangsfjernet, og min ekskone ender med at blive Frank Vangs nye første elskerinde. Jo, jeg er bange for sjov. Hvis sjov ikke kommer, så er jeg fucked. Jeg glæder mig da ikke til den dag, hvor jeg må se alle mine drømme blive knust, og jeg stille og roligt sådan bliver kvalt i støvet af min egen fiasko, mens jeg desperat prøver at crack de sidste jokes. Har I hørt den om nonnen og sømanden? Er I bange for, at jeg ikke er sjov nu? Der sidder to bærker hernede og sagde til dig, at vi skulle blive hjemme og sige Matador, mand. Hvor fuck sker der for mig om? Han ligner totalt Matador, har vi ham der. I kan ikke se ham. Frygt er også en god ting, jo. Frygt er også en god ting. Det er jo frygten, der gør, at jeg arbejder så hårdt på at være morsom. Det er frygten. Frygt er oprindelig en overlevelsesmekanisme. For dengang vi alle sammen levede i Afrika og boede på savannen, så man en løve, så blev man bange, og så løb man, og blev ikke spist. Skidesmart funktion. Også derfor, at der ikke var så mange hvide mennesker dengang. I kunne ikke følge med. Det er rigtigt. Sagen siger, løb! Hvor Peter? Peter, du er nødt til at løbe noget hurtigere end det der, ellers så du bliver spist, Peter. What the fuck, Peter? Intet! Og babyerne griner.